Hej alle sammen, det er den mandige alle her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på min kanal. Okay, baby, i dag skal vi spille Roblox, vi spiller Broken Bones endnu en gang, og sidste gang kom vi jo rigtig, rigtig langt. Vi var sindssygt gode. Vi viste rigtigt, hvem der var boss, hvem der kunne smadre geviret ned i noget. Det prøver vi lige igen her. Ja, yeah. Lige prøv at se. Og gruppe her. Oh, damn, der røg det gevir der. Hashtag geviret blev smadret. Hashtag af mit gevir. Hashtag. For mange hashtags. Okay, vi svinger lige rundt her. Hvor fint også. Vi skal bare tjene konge mange moneters på den her. Jeg ved ikke, om vi tjener mange moneters, men i hvert fald, vi gjorde det godt. Vi tjener 41.000 her. Lad os prøve at se, hvor meget skal vi have til det næste område. Det næste område koster 500.000 stakater. Det vil sige 500.000. Wow. Og det, det skal vi sådan set bare have. Det burde ikke være det store problem. Lad os prøve at se, om Mikkel nu laver lige en frække elgetræk her. Prøv at se her. Er klar? Og så styrer vi. Hovedet først. Oh, damn. Kan vi få hovedet først der? Au. Hashtag, giv jer jorden. Hashtag, giv jer i træet. Åh, nej, så først i træet næsten, mand. Okay. Det var rimelig godt, det der. Fik 30.000 for det. Nu har vi 213.000. Det er virkelig, virkelig nice. Spørgsmålet er, kan det betale sig at investere nogle af de penge? Kan det det? Lad os lige prøve at se, hvor meget skal vi bruge for at opgradere. Vi skal bruge 4. Vi er faktisk rimelig. Flight control kunne måske godt betale sig at opgradere lidt mere. Run speed, det ved jeg ikke, hvor meget jeg har lyst til at investere i det. Ja. Men vi mangler. Okay, vi opgraderer lidt. Lad os prøve at se. Vi bruger lige laver lige en opgraderingsrunde her. Vi har stadig 100.000 tilbage. Vi kan godt opgradere lidt mere. Skal vi opgradere flight control? Og vi tager lige den der også. Yes. Så har vi brugt alle pengene. Og vi var halvvejs til at kunne komme det nye sted hen, men nu er vi jo sindssyge. Prøv at se her. Nu skal vi se her. Nu gør vi det. Ja. 100 p, mand. Sådan her. Det må bare gøre så hamrende nallerne. Eller... Jeg ved, man må næsten formode, at man ikke kan mærke. Man må formode, at hvis man lavede det i virkeligheden, så ville man bare dø. Det er lidt morbid og makabert, men det må man formode, at det må bare være det, der skete, ikke? Jeg går ikke ud fra, at man registrerer meget mere efter det. Jeg ved det jo ikke. Det er der jo ikke nogen, der finder ud af. Det kan man jo ikke teste på nogen måde, det her. Jeg har heller ikke lyst til at teste. Man skal ikke teste. Nej. Okay, men alligevel. Det er lidt sindssygt, det her, vil jeg sige. Okay, der kurer vi lige geviret ned af det her. Hvor fint også. Eller smadrer vi slet ikke noget nu, eller hvad? Jeg synes det er godt, at det kunne være gået bedre, det her. 54, ikke? Der tjente vi 60.000 der. Wow, nu er vi 83.000, mand. Prøv at se med gruppe her. Du skal bare se her. Det her, den kalder jeg Alien flyver uden gifler. Trækket. Uden gifler. Uden gifler. 100 ben uden gifler her. Okay, det ser ud til at gå godt der. Der knækkede vi lige benet 33 milliarder steder, tror jeg. Mindst. Okay, der røg givet lige 17.000 dele der. Og vi glider lige nedad her. Ham derovre, han har det heller ikke for godt, hva? Puha, nej. Det er sindssygt. Mange penge fik vi det der? 32.000? Jeg forstår ikke helt, hvorfor det andet var så meget bedre. Nå. Det virker som om, at hovedet er, er det, man tjener mest på, hvis man smadrer det. Lad os prøve at se. Kan vi lige få hovedet? Stille og roligt. Ja. Super. Så skal jeg bare lige have hovedet, når vi ryger ned her. Åh, den ramte godt, den der, tror jeg. Åh, baby. Prøv lige at se her, mand. Det er jo fuldstændig slukket, så sindssygt godt ramt, det var det der. Der tjener vi 31.000. Vi har 147.000 lige nu. Vi skal have lidt mere, venner. Vi skal have lidt mere, før vi rent faktisk kan komme videre til det næste område. Så kører vi her. Ja. Fint også, mand. Det sagde bare knæk. Og se, den her elmand, han er fuldstændig smadret, mand. Han ligger bare der. Og skoen er også ved at ryge af. Det er ikke så godt sådan noget, det skal jeg helt sikkert sige. Der tjente vi 30.000 på det der. Holy moly, man. Jeg tænker, jeg lige skraver sammen til vi til det nye område. Nu nærmer vi altså nogen af de sidste hop her. Nu tænker jeg, at vi kan lige tage sådan en god maveplasker sammen her. Skal vi lige prøve det? Okay, lad os se. Kan vi lave en maveplasker? Rygplasker. Benplasker lavede vi. Det må man sige. Det var også flot, ikke? Den er altså ikke altid nem at styre, vil jeg sige. Jesus Christ, man. Okay, gevirplasker. Gevirplasker er jo også på mange måder en smuk ting, må man sige.
Og hvor mange penge får vi for det? Vi mangler nu kun 20.000. Så får vi adgang til det nye område. Lad os prøve at se her. Jeg gør det herovre, ikke? Du skal se herovre, ikke? Prøv at se. Yeah. Og vi laver en rygplasker. Okay. Det var muligvis ikke verdens bedste måde at lande på. Hvad så, champ? Er det ikke også lige her hygge, eller hvad? Jeg sidder lidt op. Det må man sige en sejr. 34.000. Og nu kan vi rent faktisk vælge det nye område. Lad os prøve at se her. Vi vælger... Oh yes, område 5. Main menu. Click to start. Åh, nu er vi sindssygt højt op, tror jeg. Skal vi lige prøve at se? Okay, han hopper ham der. Det bliver også. Yeah, Elliot Gaming! Woohoo! Skal vi lige prøve at se? Yes. Åh, oh, det ser godt ud, det der. Au! Au, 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 au! Jeg er sikker på, at han har mega ondt i tommefingeren, eller et eller andet. Han må, et eller andet sted må han have ramt uheldigt. Det ser sindssygt ud. Det ser så sindssygt ud, det her. Okay, vi ligger nede lige nu. Vi tjener 76.000. Det må man sige. Det var faktisk rigtig, rigtig flot. Jeg tror simpelthen, vi gør det bedre. Hopper vi den her vej? Yes. Kom så. Okay, det her må kunne være give sindssygt meget skade. Lad os prøve at se. Okay, ja, indtil videre et rimelig skrald hop. Vi laver sprællemænd. Nej, vi laver... vi laver et eller andet satsmotaler i vejret ned. Okay, der ram, den ramte så rigtig, rigtig godt, den der. Hvor fint der også. Lad os prøve at se, meget galt det der. Vi sidder virkelig flot, må man sige. 44.000. Okay, lad os se. Der er en ting, jeg bemærker mig. Vi kunne måske godt opgradere speed lidt, så vi kan løbe hurtigere. Lad os prøve at se. Run speed. Hvor er det hele run speed? Lad os prøve at se. Kan vi opgradere nogle af de andre? Kan vi ikke. Okay, vi har opgraderet run speed, fordi så tror jeg måske, hvis vi kan løbe og lave et, hvor vi bare ryger hele vejen ud over. Lad os prøve at se her. Gør vi sådan her. Yes! Så flyver vi. Okay, det var godt det der. Så prøv at se her, hvor langt vi kan flyve nu. Oh yes! Oh baby! Damn! Jeg ved ikke, vi fik 4 af de der herovre. Jeg ved ikke, om det er godt. Vi tjente 48.000, det var faktisk ret godt det der. Jeg tror det er godt, vi har købt speed nu. Jeg skal prøve at hoppe den her vej. For fuld hammer. Kom så, yes. Sindssygt godt lavet Alien Gaming det der. Nu skal vi bare, skal vi lave en ordentlig rygplasker her. Åh, baby! Og vi er ikke færdige nu. Sådan der, yes. Kør derudad. Er muligvis ikke verdens bedste hop, vil jeg sige. Det kan vi gøre meget bedre, det her. Vi kan smadre vores mand så meget mere. Hvor forkert den lyder, så kan vi gøre det meget bedre. Lad os lige prøve at se her. Nu går vi lige ind i shoppen en gang, og så siger vi, nej, hov, kan vi lige få nogle af dem, der gør mega naller? Og så siger de, ja, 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 ja. Skal vi have den der? Vi har 57.000 tilbage. Og flight control kunne vi opgradere. Vi kan også, ved du hvad, vi tager run speed. For det virker som om, jo, hvis vi kan komme helt ud over med run speed her. Nu skal vi se her, hvis vi bare kan komme sindssygt hurtigt ud over. Lad os prøve at se. Sådan her, ikke? Nu skal vi se. Sådan her. Hvis vi kan nå hele vejen ud over den skrænt der, vi ikke bliver ramt først. Okay. Det er faktisk udmærket, det her. Aha. Okay. Det vildeste ville bare være, hvis vi kunne hoppe. Vi kunne komme så langt væk, at vi kunne ramme den klippe her ned som det første. Så tror jeg altså, at vi kan tjene monetas. Det tror jeg. Jeg ved ikke, hvordan det her nogensinde skulle kunne være en lukrativ forretning, fordi man må formode, at første gang man laver det hop, så dør man i virkeligheden. Ja. Men det er jo sådan noget, man ikke skal tænke for meget over. Lad os prøve at se her. Yes. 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 Okay, der ramte vi sådan rimelig hårdt der. Det var ikke lige det, vi skulle have gjort. Hovedet først. Er vi ramt med numsen? Jamen, altså, numsen kan jo også tage for meget, kan man sige, ikke? Så kælker vi lige nedad med gevidet. Yeah. Hvor fint også, mand. Så kører jeg derudad. Prøv at se her, vi kælker. Vi er ikke færdige med at kælke. Nej. Der er jo lige en bakke mere, vi kunne kælke nedad her. Sådan det her, mand. Det gav os da lige 5-6.000 ekstra, det der. 5-6.000 ekstra. Minimum. Mindst. 100 p, det der. Det var mange penge værd, det der. Lad os prøve at se her. Så ligger vi lige her med benene fuldstændig brede der led. Ja, 35.000 der. Det er da meget godt. Det er da meget godt. Okay. Sådan her, yes. Gør vi det. Okay, det var faktisk også meget god den der.
Og se den her, vi rammer lige med numsen først. Og der ødelagde vi faktisk 4 knogler den her gang. 5 knogler! Den her, den må give kassen. Den må give kassen. 52.000. Okay, jeg tror faktisk, den giver mere den der. Ja, fordi det er 5 af de nederste, var dem, jeg havde. Jeg ved ikke lige, om det er ben eller hvad det er. I don't even know. Jeg ved ikke, hvad den helt præcis er. Prøv at vi hoppe herfra. Sådan her, yeah. Smukt. Smukt lavet Alien Gaming. Det er faktisk ikke noget særligt smukt hop, det her. På mange måder var det virkelig dårligt, må man sige. Kun 29.000 stakater. Okay, det kan vi gøre meget bedre. Lad os prøve at se. Jeg tror, hvis vi hopper herover fra... Kan vi gå den her vej hop fra? Prøv at se. Hvad vi kan hoppe herfra? Lad os se. Yeah! Den her, den bliver god. Nu skal jeg bare se her. Sådan her, yes. Jeg troede faktisk, den ville blive bedre, må jeg være ærlig indrømme. Jeg var ikke helt så god, som jeg havde håbet på, at den ville være. Dammit. Dammit. Vi er nødt til at opgradere vores mand, så han er meget bedre til at ødelægge sig selv. Sådan her. Main menu. Shop. Og lad os se en gang her. Så skal vi have... Den her break er ikke opgraderet. Så skal vi opgradere... Vi kan godt opgradere, så vi kan løbe hurtigere. Jeg ved ikke, hvor meget mere det hjælper os lige nu, for at være helt ærlig. Vi tager en dislocation. Og vi tager en dislocation mere. Ja, yeah. Skal vi lige... Næste gang skal vi lige se, hvad det næste område koster. Det koster formentlig 1 million, kunne jeg forestille mig. Den her vej. Yes, jeg kan mærke, den her vej, det er den gode. Sådan her. Yes. Oh ja. Yeah. Rygplasker. Yes. Yes, kom så ud over. Yes, hoved først. Au. Den lyd der, den gør hammerne nærmere. Okay, nice. Hvad koster den næste map? Er det 1 million, det koster, eller hvad? 850.000. Okay, jeg troede faktisk, det ville være mere. Jeg troede, det ville være mere. Men det var et virkelig godt hop, vi lavede der. Virkelig, virkelig godt hop, altså. Kan vi gøre det igen? Lad os prøve at se her. Måske kan vi hoppe herop fra os. Kan vi det? Lad os prøve at se. Faktisk ikke verdens bedste sted at hoppe fra. Faktisk virkelig dårligt sted at hoppe fra. Jeg ved ikke, hvor meget det giver bare at ryge nedad på den her måde. Det virker som om, at en masse fart, det er løsningen. Ja. Okay, måske var den slet ikke så dårlig endda. Men det kommer meget an på, hvordan vi lander hernede. Lige før vi kommer ned i poolen her. Ah, den kan ikke give særlig meget, den her. Det kan den altså ikke. 31.000. Faktisk mere, end jeg lige ville tro, den ville give. Men ja. Skal vi se her. Det. Skal vi lige... Nå, vi kan ikke opgradere nu. Gør vi sådan her. Oh yeah. Giffel power. Mhm. Der ødelagde vi lige vores bagdel der. Og så laver vi lige masser af salmotaler her. Yes. Og se det her. Prøv at se her. Og så lander vi lige ned i poolen hernede. Bare fint også, mand. Oh yeah. Lige i pølen, du. Ikke af 33.000, og så lige et par forstubede knogler. Brækket. Nogle af dem måske også brækket. Nu skal vi have mega langt til løb. Jeg skal lige stå herovre. Dejligt træ. Mm-hmm. Og så går vi videre. Yes! Kom så. Skal vi bare se her. Yeah! Okay, der ramte vi. Okay. Faktisk, vi ramte virkelig skidt. Lad os prøve at se. Okay! Vi snorer bare derudad, mand. Hvad er det, vi lige skal opgradere, så vi kan styre endnu bedre? Måske ikke, det vil være helt dumt. Hvis vi kunne lave en, hvor bare siger sådan her. Lige med hovedet. Jeg tror, det må give rigtig, rigtig mange point. Men jeg synes ikke rigtigt, jeg har nok kontrol med min mand, til jeg kan gøre det. Flight control. Vi opgraderer den nogle gange. Der er den level 9. Lad os prøve at se, om det giver mig nogle fordele nu. Jeg er ikke sikker. Lad os prøve at se her. Lad os se. Okay. Den er virkelig svær at styre alligevel, vil jeg sige. Okay, den sidste her, det var faktisk meget god. Lige der, da vi ramte der, det var faktisk virkelig, virkelig godt. Der røg vi også op på 44.000 der. Okay, lad os prøve at se. Lad os lige prøve det igen.
Vi hopper den her vej ud her. Aha. Okay, ikke verdens bedste hop til at starte med. Sådan her, yes. Lad os prøve at se. Kan vi ramme med gevidret nedad nu? Nej, kunne vi ikke. Dammit. Jeg fik en snore så meget. Så jeg synes ikke, jeg har nok kontrol over min mand, når jeg flyver. Lad mig prøve at se her. Hvad er det helt præcist, vi kan købe for Robux? Flight control. Plus 10 levels giver 500. Skal vi lige prøve at se, om det rent faktisk giver noget? Nu prøver vi lige. Jeg kan gerne bruge 500 Robux, og så se, om det giver mig en bedre mulighed for at styre den. Lad os se her. Fordi hvis det ikke gør, så er der måske ikke så meget grund til at investere for mange point i den. Det er alligevel bare mega svært at styre den. Ja, lidt. Det styrer faktisk markant bedre nu. Sådan her, yes. Okay. Jeg kan bare lige lære, hvilken vej det er bedst at trykke. Ja, yeah. 100 B, mand. Og knald. Det var faktisk virkelig, det var faktisk ganske udmærket hop, det der. Gav os 45.000. Lad mig lige prøve at se her. Shop. Jeg fristes til at prøve igen her med 10 levels. For jeg er lige nødt til at finde ud af, hvor sikkert kan man styre den her. Nu har vi flight control 29. Okay. Lad os prøve at se her. Godt. For det er ligesom det, der gør, at vi kan tjene masser af money. Så hvis jeg kan styre den her rigtig, rigtig godt, så kan vi lave nogle vilde hop. Lad os prøve at se. Hvor godt kan vi styre den? Den er helt klart nemmere at styre. Ja, men jeg er stadig virkelig skrald til det. Efter 1000 Robux, så er jeg stadig ikke meget bedre. Lille smule. Der var eddermame gevir og knas der, mand. For fint også det gevir og knas, der var vildt. Okay, 86.000 der. Very nice. Det vi lige skal prøve, kan jeg lave en, der er helt vildt god. Ja, så når vi kommer ud over den her, så skal vi se, om jeg kan styre den ordentligt. Kom så. Ah, dammit. Jamen her. Jeg har helt sikkert ikke været Robux med, for Alien Gaming er virkelig skrald til at styre. Okay, kan vi så bare ramme den der ned, please? Oh, damn! Vi ligger rigtig pænt her, må man sige. 41.000. Okay. Jeg er lige nødt til... Jeg skal prøve igen. Okay, jeg fik slet ikke hoppet langt nok der. Jeg vil lige komme ud over den her tank. Prøver vi. Nej. Kom så. Ja, okay. Ja, det var ikke skide godt, det der. Til sidst, vi fik 5 der nu. Det tror jeg ikke, jeg har fået før. 43.000, det er faktisk ikke dumt, det der. Det er faktisk ikke dumt. Hvis jeg sådan bare kunne lære at styre det lidt bedre. Prøv at hoppe den her vej herover. Nu skal jeg se her. Sådan her, yes. Ja. Ro på. Ja, det var slet ikke ro på. Aha. Hernede, den kan være rigtig god. Nå, men vi sad der i oprejst position, da vi styrtede der. Det må da også give et eller andet, vil jeg sige. Men jeg er nødt til at have et hop, hvor jeg ligesom føler, at jeg har mere kontrol. Indtil videre er det 1000 Robux, hvor jeg ikke føler, at jeg har fået noget. Jeg kan godt mærke, at den er lidt lettere at styre, men jeg har stadig ikke sådan helt regnet noget. Okay. Yes. Okay, den klip dernede, den er lifesaveren. Den redde mig så ikke. Den brækkede nakken på mig i stedet for. Den så bare så dejligt blød ud på afstanden, altså. Lige det var en stor skumfidus, vi hoppede ind i, men det var det så ikke. Det var det ikke, kan jeg så helt så sige. Altså, den ødelagde mit gevir i så mange stumper, at jeg ikke kan huske, hvor mange der er tilbage. Nej. Ikke så hurtigt. Yes, gevir først. Og røg numsen først. Kom så. Nej. Dammit. Hey, du skal ikke overhale, mand. Er du klar over, hvor farligt det er overhale indenom på den måde der, mand? Du kunne have brækket armen og sådan noget. Der er du sikkert brækket alligevel, men stadig. Du skal ikke gøre det der. Det skal man altså passe på med. Du skal bare se her, hvor farligt det kan være, ikke? Hvis man ikke gør det ordentligt. Der ramte den ryggen. Kan vi se, om vi kan ramme med ryggen først her?
tæt på. Ja, det var tæt på, og så blev det et virkelig, virkelig dårligt hop, det der. Hvor fint også, det blev et dårligt hop, det der. Jeg tænker, hvis jeg prøver at skrabe penge sammen til det næste niveau, så kan vi lige tage et par hop i det nye niveau. Okay, venner, det her, det er et af de sidste hop. Nej, hvor meget var det? Var det 800? Det var 850.000 og sådan noget. Jeg har også fundet ud af, hvordan jeg styrer det. Jeg troede måske, jeg bedre kunne holde den sådan vandret i luften og sådan noget. Det ville give flere point, men det virker, jeg kan sådan styre den til højre og venstre og lige ud bagud. Har jeg fundet ud af nu. Det må være den måde, man styrer på. Og så skal man bare håbe på, at man rammer helt præcist på den måde, man gerne vil. Men jeg har fundet ud af, hvordan man styrer sådan cirka. Skal vi prøve at se change map? Var det 860? 850. Okay, så vi har lige et hop tilbage. Og så kan vi teste et nyt område ud. Lad os prøve at se her. Nu skal vi se. Vi kommer sådan her. Huja! Superpower L! Skal vi lige prøve at se, hvor langt vi kan komme? Jeg holder kun fremad inden lige nu. Det er det eneste, jeg gør. Udenom den der, tak. Okay, drej lidt til siden. Okay, yes. Okay. Det kan godt være, at vi måske ikke helt får de point, vi skal have. For rent faktisk at excellere her. Lad os lige prøve at se. Fik vi nok point der? Change map. Please, man. Yes, vi fik det nye. Vi har adgang til det nye område nu. Fedt, matter. Nu skal vi se, hvor højt vi kommer op denne gang. Og vi er rent faktisk op, hvor der er is lige nu. Lad os prøve. Nu skal vi lave total parkour her. Jeg ved ikke, hvor meget parkour der over det her, men vi hopper over et hegn. Og så trykker vi bare lige ud. Skal vi se. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Det her kommer til at gøre sådan alder på ham. Det var sindssygt, det der. Det skal vi lige prøve igen. Det skal vi lige prøve igen, det der. 100 p, mand. Han sidder flot op, må man sige. 59.000, det var faktisk meget godt, det der. Det var faktisk meget godt. Skal vi lige prøve det igen? Prøver vi at hoppe heroverfra. Skal vi prøve det? Sådan her. Yeah. Og det eneste, jeg vil trykke, det er fremad nu. Lidt til siden, lidt til siden, lidt til siden. Fremad, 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 fremad. Dammit. Okay, der ramte vi ikke sindssygt godt der. Det bliver ikke noget godt hop, det her. Men det bliver rammer rigtigt. Vi ramte. Det var ikke noget særligt godt hop, det der. Det vildeste ville være, hvis vi kunne komme med fuld fart, og så ramme den klippe der hele vejen opfra. Det ville være så sindssygt, hvis vi kunne det. Lad os prøve at se. Prøver vi at hoppe herfra. Det var nok for tidligt hoppet. Ja. Jeg tror faktisk lige, vi kan gøre det. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Oh, damn. Og så lige en tur i swimmingpølen bagefter. Lige at leve de ømme muskler op, du ved. Okay, 102.000, mand. Og jeg tror da nok lige, at jeg kender en, der lige skal have sig opgraderet nogle ting her. Skal vi opgradere sprains og den der? Sådan det her, man. Lad os lige prøve det her. Lad os lige prøve en gang. Fordi hvis jeg nu kan... Nu kan jeg sikkert lave en ny high score. Lad os prøve at se. Det vi gør nu, vi hopper heroverfra. Kom så. Yes. Og så, vi skal prøve at se, om vi kan ramme klippen dernede. Okay, yes, yes, yes. Det var faktisk godt, det der. Skal vi prøve at se her? Yes, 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 yes. Desværre. Vi fik ikke helt nok fart på. Det er, fordi vi rammer den første ledge der. Altså, den første kant rammer vi. Og det er ikke så godt, fordi hvis vi vil have med fuld fart på. Lad os prøve at se. Hvis jeg hopper herfra allerede. Kan det så gøre det? Okay, nu, der ramte vi den tidligt den her gang. Det er måske meget godt. Altså, hvor meget fart kan vi få på? Kom så. Okay, yeah, I don't know. 57.000 er selvfølgelig også en god chat penge for det der, må man sige. Prøver vi lige igen. Hvis jeg hopper heroverfra. Lad os prøve at se. Hop tidligt. Yes, kan vi komme udenom? Okay, vi kan stadig nå det. Vi kan stadig nå at få masser af fart på. Kom så, kom så. Au, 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 siger jeg bare. Au for Silvan også. Ja, den er god, den her. Det skal være sådan, at vores skelet er fuldstændig rødt. Lad os prøve at se, vi hopper herfra. Sådan her. Så flyver vi. Jeg vil komme udenom. Dammit. Lad os prøve at se. Vi kan bare have masser af fart på. Så vi har smadret 6 knogler der. Eller de der dernede, jeg ved ikke, hvad de betyder, men vi fik 6 af dem. Det tror jeg ikke, jeg har fået før. Fik du også 73.000? Anyways, venner, hvis I kan lide det her, hvor vi får tæv, så kan I vise det super nemt ved at fyre et like og skrive alien de knogler der, de har ikke en chance. Og så ses vi i næste afsnit. Oh yeah, baby.